Hej Ole, jeg vil lige vise dig, hvordan du går ind og tildeler de forskellige kører et kørenummer. Du skal gå ind på DMSU's klubmodul side, og så logge dig ind med din profil og administratorrettigheder. Og ind under administration. Så går du op under medlemmer, og her der hvis du bare klikker søg her, så kommer alle medlemmer. Man kan sige, at det skulle gerne være sat op sådan nu, at når en tegner en licens, så skal du få en e-mail. Så det må du lige sige, hvis det ikke er sådan. Så hvis nu du har fået en mail om, at jeg har tegnet en licens, jamen så er det jo, kan du nøjes med at søge på Storbane. Og jeg står så der, og hvis du er herude til højre, så kan du se, der er sådan et forstørrelsesglas. Det er egentlig bare vis profil. Og så er der en ved siden af, det hedder ret profil. Så den klikker du på. Og her har du så mine profiloplysninger. Så går du så ind under kørenummer, og jeg kører med nummer 19. Så trykker jeg ind, og så klikker jeg opdatere. Og så har jeg altså fået et kørenummer. Og som du kan se, jamen, så står folks e-mailadresse derinde. Vi kan lige gå ind under mine oplysninger igen, eller der. Og jeg er lidt i tvivl om på nuværende tidspunkt, om der automatisk sendes en e-mail, når der er sket en opdatering. Men jeg vil foreslå, at du lige kopierer den e-mailadresse her, og så skriver ud til folk, at de har fået et nummer. Ellers så skal du lige gå ind på DMSU's gæstebog, hver gang du har været inde og tildele nummer, og så måske bare skrive det derinde, så du ikke skal skrive alle de e-mails. Men det er egentlig op til dig.